Måske ikke de fleste af os, når vi har stået en mørk nat og kigget op på stjernehimlen, har spekuleret på, om der derude imellem stjernerne findes planeter, ligesom vores egen. Måske et sted, hvor der er en jordklode med liv på. Og det er noget, man har filosoferet over selvfølgelig i mange år. Det er ikke noget nyt, at man spørger om det. Og allerede grækerne, i hvert fald nogle græker, spekulerede på de spørgsmål, som jeg lige stiller her, nemlig findes der liv? ude imellem stjernerne findes der andre planeter end vores egen jord. Epikur, som levede for mere end 2.000 år siden, forestillede sig, at universet øh, var uendeligt. Rent filosofisk forestillede han sig, at der kunne være andre verdener ligesom vores. Nogle var forskellige, andre lignede vores. Men det er faktisk først i dag, at vi er i stand til at give kvalificeret svar, naturvidenskabeligt kvalificeret svar på det her spørgsmål. Nemlig, findes der egentlig planeter? Der minder om vores jord, og ultimativt er der liv på nogle af de planeter. Og det er det, jeg vil fortælle om. Jeg vil fortælle om hvor, hvad vi kan finde ud af, hvor er forskningen lige nu på det her punkt findes der faktisk planeter som vores egen eller hvordan vi vil i hvert fald finde dem. Det første man selvfølgelig skal spørge sig selv om, hvis man vil prøve at finde et sted der ligner vores, det er hvorfor er der egentlig liv på jorden? Hvad er jorden egentlig for en planet? Og øh, når vi kigger på vores planet, Jorden, så er nogle af de ting, som har været afgørende for, at der findes liv på vores planet, det er, at der er vand. Vand er et krav for alt det liv, vi har på, på Jorden. Så hvis vi skal finde en planet, der ligner vores egen derude, så skal der øh, formentlig være vand på den. Luft er også øh, et krav for, at livet kan udvikle sig. Og så skal der være energi til stede og energi. Øh, vil i verdensrummet sige, at der skal være en stjerne i nærheden, som øh, er den planet, hvor der kunne være liv på. Og så viser det sig, at der også her på Jorden øh, har der været et krav om, at der er gået lang tid fra livet udviklet sig til det nåede frem til det stadie, det er i dag. Så tid er også øh, en vigtig parameter. Det vil sige, at vi kan ikke forestille os liv omkring en stjerne, som lige er blevet dannet. Og med de her øh, fire krav, så kan vi så Giver os til at lede efter, findes der steder i verdensrummet, hvor de her ting er opfyldt. Og der kunne vi så forestille os, at der måske var liv af den type, vi kender på Jorden. Men først og fremmest skal vi selvfølgelig finde en planet, fordi vi kan ikke forestille os liv på øh, overfladen af noget andet end planeter. Så planeter er det, vi skal lede efter, hvis vi skal finde steder ligesom vores. Når vi kigger ud på stjernehimlen, og ser af stjernerne, så er det ikke umiddelbart muligt at se, om der er planeter omkring dem. Stjernerne lyser jo kraftigt, og hvis man sætter et stort teleskop og peger det mod stjernerne, og prøver at se på, om der er en planet i kredsløb omkring de pågældende stjerner, så er det faktisk stort set umuligt at se, om de her små planeter, de er der. Så mange af de teknikker, vi leder efter planeter med, de er mere indirekte. Vi ser ikke planeterne direkte, men vi leder efter planeter med indirekte metoder. Vi har faktisk fundet planeter omkring andre stjerner. I dag er listen over kendte planeter uden for vores solsystem på ca. 550 planeter. Og de er fundet ved forskellige teknikker. En af de måder, man kan finde en planet på, er blandt andet, at man kan lede efter, om planeten påvirker den stjerne, den kredser omkring. Og en af de måder, en planet bliver påvirket af en, stjerne, der kredser om, en planet, der kredser omkring, den er via tyngdekraften. Hvis vi forestiller os en planet, der kredser rundt omkring en stjerne, så vil tyngdekraften fra planeten og tyngdekraften fra stjernen være i balance, sådan at stjernen udfører også en bevægelse, når planeten kredser. Der foregår altså en bevægelse ikke alene af planeten rundt om stjernen, men også af stjernen selv. Og den bevægelse kan man lede efter, og den har man fundet i mange tilfælde, at stjerner bevæger sig som en indikation af, at der er planeter omkring dem. Men hvis vi skal lede efter små planeter, så viser det sig at de bedste teknikker, og altså hvis vi skal lede efter en planet af jordens størrelse, så er det jo en lille planet. Jorden er meget mindre end de store planeter vi har i solsystemet, for eksempel Jupiter og Saturn. Og for at vi kan finde små planeter, så skal vi have nogle teknikker der er meget mere følsomme end at bare lede efter om stjernen nu flytter sig, når der er en planet i kredsløb omkring den. Og en af de teknikker, som vi i dag råder over, det er en teknik, vi kalder passageteknikken. teknikken Den går ud på, at vi leder efter en planet, når den er i vejen for stjernen. Den skygger altså for stjernen, og så mister eller mangler stjernen lidt lys, når planeten er på vej forbi. Og det er det der er illustreret her. Den teknik går altså ikke ud på, at vi forstørrer stjernerne, og så skal se planeten kredse ind på den her måde. Men vi måler simpelthen lysstyrken af stjernen meget, meget nøjagtigt. Og når vi øh, måler lysstyrken meget nøjagtigt, så kan vi opdage, hvis der er en planet, som øh, sluger lidt af lyset, som skygger for stjernen. Og vi ser det på den her måde, det her er en, en kurve, der viser, at hvis vi foretager en måling af en, en stjerne, og det her det er tiden, og her er lysstyrken, og så kan, øh, kan, man, kan man se her, at når planeten er i vejen, så mangler der lidt lys. Det, I ser herop er en måling af øh, en, en stjerne, som en satellit, der hedder Koro, har foretaget en måling af. Og det er meget tydeligt, at der hver 9. døgn mangler der øh, lidt lys. Og det er, fordi den her stjerne er omkredset af en planet, og planeten tager 9 døgn om at komme rundt. Året på den her planet er altså 9 døgn langt. Samtidig øh, viser den her... Mangel på lys, som optræder ved lignende døgn, den fortæller os meget tydeligt, hvor stor planeten er. Fordi herude på aksen kan man se, hvor meget lysstyrken af stjernen ændrer sig. Og der mangler cirka 1% af lyset. Og 1% af lyset mangler, det må betyde, at planeten her skygger for 1% af overfladen. Så dens overflade er altså 10%, 1% af stjernens overflade. Så hvis man finder en lille planet, så kan vi se, at planeten er lille, fordi den her, det her dyk i lysstyrken, det skal være meget mindre svarende til, at det er en lille planet. Så vi kan måle direkte på den her måling, hvor lang tid er planeten om at komme rundt, og hvor stor er den. Leder vi nu efter planeter af, af, af Jordens type, så er den prøvet, har vi prøvet at illustrere her, hvordan en, en, en planet af Jordens type kunne, kunne se ud og være bygget op. Den består af klippemateriale, og ved at måle dels på, hvordan tyngdekraften som jeg viste tidligere, påvirker øh, moderstjernen, så kan man måle, hvor tung planeten er, og ved at foretage en måling af den her type, så kan man måle, hvor stor planeten er. Og dermed kan vi faktisk afgøre, om en planet egentlig består af, af vand, is eller vand, eller om den består af klippemateriale. Så vi kan godt afgøre, hvordan planeterne er bygget op. Og øh, det kan vi gøre, hvis vi har Teknikker til rådighed, som er meget lysfølsomme, og det bedste apparat, vi har til rådighed, og det første apparat, der formentlig er i stand til at finde en planet af jordens type, det er den amerikanske satellit Kepler. Aarhus Universitet deltager i Kepler-projektet, så der er danske astronomer, der forsker sammen med NASA i netop det her projekt der lede efter planeter af jordens type. Kepler-satelliten, som jeg også har en model stående af her, blev sendt op i rummet i marts måned 2009, og i de sidste to år har Kepler kredset rundt omkring solen og observeret et stort antal stjerner med, med stor nøjagtighed. Og Kepler er sådan et fantastisk instrument, fordi den kan måle meget, meget præcist. Og grunden til, at den kan måle præcist, er, at den har et, et stort teleskop. Spejl, som uh, I ser her, før den blev sendt i rummet, da det blev testet i laboratorierne på jorden, er 1,4 meter i diameter. Og med så stort et spejl kan man opfange de små lysvariationer som stammer fra øh, planeter som er så små som jorden. Når vi ser satellitten her, så når vi ser her, så øh, øh, kredser den jo rundt i rummet, og vi peger satellitten mod øh, det samme område på stjernehimlen i meget lang tid faktisk peger satellitten i den samme retning i fire år i træk, fordi vi skal se på øh, øh, de samme stjerner og lede efter om der er planeter rundt omkring dem. Inde midt i satellitten, der sidder et elektronisk kamera, som der, jeg viser et billede af her. Det består af den samme type kamera, som I kender fra mobiltelefoner og fra digitale kameraer. Men det her er et vældig stort kamera. Det har 95 millioner billedelementer, pixels. Og ved hjælp af det kan vi måle lysstyrken meget nøjagtigt. Det sidder herinde midt i satellitten. Det her er selvfølgelig en model af den. Den rigtige satellit er cirka 20 gange større. Og øh, med Kepler, som nu altså kredser rundt i rummet, der kan vi så foretage målinger af den nøjagtighed, som skal til for, at vi kan finde planeter af jordens størrelse. Vi kigger, øh, eller satellitten peger i et område af Mælkevejen ud imellem et, et, øh, nogle stjerner her, hvor vi har udvalgt 150.000 stjerner, som vi studerer, meget nøje. Der er faktisk 10 millioner stjerner i det her område, men de 150.000 af dem studerer vi meget nøje, fordi vi mener, at det er dem, der minder mest om vores stjerne, Solen, og der vil vi så også have størst sandsynlighed for at finde planeter af, af Jordens type. Det her er en, en af de første målinger, som kom ned fra kepler satelliten og det er ikke en planet af, af, af Jordens størrelse, men det er en, en planet, som har cirka den samme størrelse som Jupiter. Vi ser her øh, målingen af lysstyrken, og det der sker her er altså, at planeten kommer ind foran øh, stjernen. Og planeten her er altså cirka så stor som, øh, som Jupiter. Og det her illustrerer, hvad det er der foregår. Nu kommer planeten i vejen, og vi ser øh, det manglende lys her. Men læg også mærke til, at der sker det, at planeten engang imellem kommer om bag stjernen. Og det kan vi faktisk se her, her en forstørrelse af det. Der mangler lidt lys, når planeten passerer om bag stjernen, og vi har altså iagttaget lyset fra planetens overflade, og hermed har vi også kunnet se, hvad, hvordan skyerne på den her planet er. Det er meget mørke skyer, der er på den her planet, så vi kan studere i detalje, ikke bare at planeten er der, men også hvilke forhold der er på overfladen af den. Men den mest fantastiske planet, vi nu har fundet med Kepler, er den første klippeplanet, som vi har fundet uden for vores solsystem. Der findes flere forskellige typer af planeter også i vores solsystem. Nogle består primært af gas, andre består af klippemateriale, og vores jord er en klippeplanet. Og vi har i mange år fundet de her planeter omkring andre stjerner ved de forskellige teknikker, men de har alle sammen været gasplaneter. Den første klippeplanet vi har fundet i verdensrummet er fundet med Kepler. Og den vil jeg lige illustrere, hvordan, hvordan vi har fundet, og det første i ser her på den her animation, er, hvor vi observerer hen. Her ser vi stjernebilledet Svanen, som vi observerer ind i. Det er Keplers 95 millioner pixels, I ser uh, aftegnet her på himlen. Nu zoomer vi ind på det område, hvor vi har fundet uh, den her første klippeplanet. Og den kredser omkring en stjerne, vi har kaldt Kepler 10. Og Kepler 10 er en blandt de her 10 millioner stjerner. Blandt de her 150.000 stjerner, som vi studerer nøje, og det er den her, og Kepler-10 ligger, øh, altså blandt de stjerner, som vi har herude, der er ikke noget umiddelbart, vi kan se på den, at den skulle have en planet. Men når man ser lysstyrke målingen fra Kepler Satelliten, så ser den sådan her ud. Her ser vi 250 øh, døgns målinger af Kepler. Umiddelbart så er der jo ikke noget tegn på, at der er en planet her. Bortset fra at man her være 45,29 døgn, kan se, at der mangler en lille smule af lyset. Det er, fordi der er en planet i kredsløb omkring stjernen, der tager 45 døgn om at komme øh, rundt. Men det er ikke den, jeg vil fortælle om, fordi den klippeplanet, vi har fundet med Kepler, kan vi se, hvis vi prøver at zoome ind på det her område. Nu tager vi altså et lille stykke af Keplers lysstyrkemålinger. Her ser vi tiden, og her er lysstyrkemålingen. Og læg mærke til, at der hver 20. time mangler der en lille bitte smule af lyset. Og der mangler så lidt lys, hver gang den her planet kommer rundt, at vi har været i stand til at afgøre, at den her planet er cirka 1,4 gange jordens størrelse. Så det er tale om en planet, der kun er en lille smule større end jorden. Men den tager kun 20 timer om at komme rundt om sin øh, moderstjerne. Så året her er altså kun 20 timer langt. Man kan sige, at man kan fejre fødselsdag ved 20. time, hvis man boede på det her, den her planet. Det gør man ikke, for planeten, når den kredser så tæt omkring øh, stjernen, at den kun tager 20 timer om at komme rundt, må være særdeles varm. Der må være tale om en, en planet, som er glohed, fordi den kredser ganske tæt på sin moderstjerne. Og her ser vi i rigtig størrelsesforhold, hvordan øh, planeten Kepler 10b, som den er blevet kaldt, kredser rundt omkring øh, den stjerne, som, som hedder Kepler 10. Og I kan se her øh, i illustrationen, hvordan forsiden, Øh, er, er der er altså ikke tale om noget, vi har observeret direkte med Kepler-satelliten, så godt er teleskopet ikke, men det er en, en model, vi har bygget af, hvad det er, vi, vi, vi mener, der er tale om, når vi fortolker de observationer, som Kepler øh, har lavet. Samtidig har vi målt øh, dens øh, masse, den vejer cirka fem gange så meget som Jorden, og det gør, at vi kan regne ud, at det meste af den her planet formentlig består af jern og nikkel. Der er altså tale om en, en, en lille jernplanet eller en relativt stor jernplanet, 40 procent større end øh, vores jord. Når den er så varm, er der selvfølgelig ikke liv på den. Og øh, altså temperaturen er over 1000 grader, så, så lige, det er alt for varmt til, at der kan være forhold, som, som, som er, øh, hvor, hvor livet kan, kan blomstre. Men vi ved nu, at vi kan måle i den til den nøjagtighed, som, som skal til, og øh, Kepler leder videre. Vi regner med i løbet af et par år at være i stand til at sige, findes der planeter af jordens størrelse? Er der eventuelt vand på dem, som er illustreret her? Og vi har også fundet med Kepler andre typer af planeter. Kepler 11 er et planetsystem, hvor der kredser masser af planeter rundt omkring. Seks planeter er fundet med Kepler-satelliten i kredsløb omkring den samme stjerne. Så der er altså tale om et helt planetsystem her. Kepler fortsætter som sagt undersøgelserne af, øh, og leder efter planeter af, af Jordens type. Og vi har masser af kandidater nu. De er ikke alle sammen undersøgt i den detalje, så vi kan sige, hvad for en slags planet der taler om. Men her er, er, viser en illustration. Det er det er område, vi kigger på med Kepler. Her ser vi øh, området, hvor vi har angivet kandidater til planetsystemer. Og når jeg siger kandidater, så betyder det, at vi har set, at der er tegn på, at der er en planet om de her stjerner, men vi er endnu ikke helt sikre på, hvor stor planeten er, hvilken type den er. Men de mindste af planeterne, det er dem, der er vist med, med blot, det er altså stjerner, hvor der kredser en planet omkring, som er af jordens størrelse. Og det er tydeligt at se her, at der findes et stort antal af, af den slags kandidatplaneter. Nu vil vi fortsætte undersøgelserne og formentlig i løbet af et års tid eller to, kunne afgøre, om der virkelig er tale om planeter af Jordens type, og nogle af de her planeter vil formentlig have en temperatur, som er så lav, at der kunne være vand på overfladen. Så nu er vi ganske tæt på at kunne svare øh, på det spørgsmål, som øh, kan sige, Epikur stillede for, for mange år siden, nemlig findes der egentlig verdener, som ligner vores egen. Hvordan vil vi så afgøre, om øh, der faktisk findes liv på de her planeter. Ja mange af de planeter vi finder passerer jo eller det gør de jo alle sammen dem som Kepler har fundet, passerer jo ind foran deres øh, moderstjerne, og under den passage, der sker der det fantastisk spændende at lyset fra stjernen passerer ind igennem atmosfæren af planeten, hvis den har sådan en. Og under den her passage, der er vi faktisk i stand til at måle hvordan lyset fra stjernen bliver påvirket af atmosfæren. Vi kan altså måle den luft, som er i kredsløb omkring eller som er bundet til den her planet, og vi vil være i stand til at kunne afgøre, hvad for nogle gasarter der er der. Og øh, hvis der for eksempel er liv på nogle af de planeter, så vil vi i hvert fald ultimativt kunne afgøre, er der ilt i atmosfæren, er der ilt i den pågældende atmosfære for en, for en planet. Ja, så er det formentlig det første tegn på, at der er liv i den øh, på den pågældende planets overflade. Så det vi kommer til at lede efter og det vi formentlig inden for måske 10 år vil kunne afsløre er at den første planet af Jordens størrelse, måske med ild i atmosfæren, og dermed som tegn på, at der er liv.